loppemarked på Frederiksberg, og det ser kæmpe stort ud, og jeg er ikke loppehaj. Hvad gør man nu? Det kan jo godt være sådan lidt overskueligt at komme på sådan et stort loppemarked her, som det her på Frederiksberg. Så det du skal gøre, det er, at du skal orientere dig, når du kommer, og så skal du tænke lidt over, hvad det er, du har brug for. Og hvis du ikke kan finde det, så kan du altid trøste og spise lidt. Sådan en her, den kan man simpelthen ikke leve foruden. Jeg bliver nødt til at prøve. Klæder den mig? Hvad koster det? Når man selv er stadig holder på sådan en loppemarked her, så gælder det om at have et trækplaster. Og den her mand, han har forstået, hvad det handler om. Bare prøv at se, hvad spiller. Så det handler om at holde på den det meste af dagen, og så fyre den af til allersidst. 325. 325. Den 100 kroner, det er meget fint. At køre med os. Den kører godt. Ja, mor, hun er ude at handle. Fast i 20 minutter lige herovre bagved, fordi der var en, der ville sælge mig hele sin båd. Det var en sød dame. Og jeg er jo også venlig. Hvordan kommer man væk?